Nu skal Kasper have kulde på. Vi lægger ham ned. Vi bruger kulde meget, og især de første par dage efter en operation. Vær opmærksom på, hvis hunden er barberet, at lægge et tyndt klæde på, men ikke for tykt, heller så kulden ikke kan trænge igennem. Kulden skal have god kontakt til benet og skal ligge på i 7-10 minutter. Vær opmærksom, hvis din hund er blevet korsbåndsopereret og har fået en TTA-operation, ikke at ligge den direkte oven på pladen, som i så fald vil ligge cirka her på siden af knæet.